Hallo så YouTuber, velkommen til. I dag vil jeg gerne lige lave den der. Jeg lavede jo en giveaway her lige en af de andre dage. Hvad fanden sker der? Og der skrev jeg regler, men præmierne: førstepladsen cover, andenpladsen logo. Det ændrer jeg lige på. Andenpladsen bliver et cover, tredjepladsen bliver et logo, førstepladsen bliver en intro. Jeg ved godt, I tænker nu, det kan man da ikke bare gøre efter det. Men jo. Men i hvert fald. Det er fraps. Det vi skal her, det er ID, URL, Ctrl C, Ctrl V, det. Og så skal vi have channel URL, så skal vi have kanalen. Ctrl C. Så skal vi gøre den igen. Ctrl V. No double comments, only subscribes. Og go. 5 kommentarer. Hvem bliver det? Hvem får en intro? Det gjorde Tobias. Vent lige lidt. Tobias vil finde en ny vinder. Vi siger, vi shuffler 3 gange. Den står og mangler et logo. Så kommer du på 3. pladsen. Du får et logo. Prøv vi igen. No redownload the data. Det bliver det så. Tager vi intro nu. Det blev Theodor. Theodor, du får en intro. Det ved jeg ikke, om du vil. Hvis du vil, så skriver du til mig. Han hedder Theodor. Krypto Ninja. Allow user to win. Jeg deltager. Give me that cover. Jeg skal lige, vil du helst have en intro eller et cover? Det skal jeg lige have snakket med dig om. Det får jeg lige. Okay. Og vi prøver bare lige en anden lige for nu. Fordi jeg ved, jeg har lige gav ham en intro nemlig. Så vi prøver bare igen. Vi har Tobias. Du får en intro. Skriv lige, hvis du har lyst. Skriv, hvis du har lyst til at have en intro. Hvis du vil, så skriver du bare i en PM, om du har lyst. Eller skriv på den her video. Men i hvert fald, du har vundet. Kommer mener du banner, ja. Men så det blev Tobias. Det blev... Nu skal jeg lige ind og se her. Det blev... Mads J. Du vandt en logo. Tobias, du vandt en intro.
og Kryptonite eller Theo, du vandt et cover. Det vi så gør, det er, at vi slutter videoen herfra.